Jeg er klar. Ja, så skal jeg lige zoome ud igen. Nu holder jeg på. Sådan der. Ja. 3, 2, 1. Min den gik ned. Jeg ramte ikke overhovedet. Nå. Men jeg ved ikke, hvorfor nogle gange så slører han helt vildt med det der gevær der. Yes. Min den var af, så står her. Nu står den nemlig perfekt stille og alt muligt. Sådan, mand. Pæn skud. Var det 4 i streg nu, Chris? Og det her, det var med bue. Du missede den der. Jeg missede den da ikke. 41,9. Left long liver stomach. Lol, fik jeg lige show den, og jeg kunne ikke se den. Ja. Det var den, vi fik, ikke om med Jo, det var den, vi fik med Boo. Du ramte body på 5 meters afstand. Niels, jeg ramte den over på den anden side, tror jeg. Ja, nu kommer den nu. Og der? Skyder den kraftigt med hovedet. Jo. Den døde. Det gik i slow motion med mig, det. Jeg kunne se sådan en røv, der kom op lige stille. Det tror jeg også, men jeg tror, jeg ramte den clean lige i hovedet. Det aktiverer bare slow motion på dyrene. Ja, jeg trækker. Ja. Holder hvert. 3, 2, 1, skyd. Den gik ned. Ja, den døde inden jeg fik. Ja, den sad også rigtig godt. Min fløj lige hen over hovedet på den. Ja. Det er jo 220, tror jeg, der er. 215, der er max her. Den døde i hvert fald. Og der, hvor finder den anden? Jeg Der. skyder, vent. Jeg trækker. Ja. Holder hver. 3, 2, 1, skyder. Nej, jeg ramte ikke. Sådan. Min stoppede op, og så løb den igen. Først så har jeg ramt hipbone. 6,8 meter. Og andet skud, det var left hinder leg. Left long shoulder blade. Ja, okay. Du kan bare klar med second shot. Nå, skal jeg tage second shot i stedet for? Ja, du må godt prøve at tage second shot på den der. Okay. Jeg tror faktisk, den er halvstor. Jeg holder hvert. Ja, det gør jeg. Så er jeg glad. Jeg holder hvert igen. Nu. 3, 2, 1. Ja, okay, det var clean. Øj, lige ned på. Jeg tror, jeg fik den. Den stoppede. Nej. Øj, fik jeg Der den? døde den. Der døde en i hvert fald. Jeg væltede den, ikke? Jo, der ligger en derovre i hvert fald. Mindst. Øj, ja, vi tager bare lidt den her. Ja, det går ikke godt for os. Øj, den er strid, den der. Der gik den over. Godt. Øj, left long hard. Så er der stomach. Det var kun mig, der ramte den åbenbart. Nej, første skud, det var dig. Okay. Yes. Ja, selvfølgelig, det gør du. Jo, ja, det er så han har givet 3 dyr. Oh my god. Du er en female. Du ramte right hinder leg, inside and stomach på 148 meter.